8 år, 7 år, 1 år. Jeg er levende. Skriv til kontoret, mælken er sur. Jeg græder. Jeg er levende. Græder levende. Så kommer Lavmand op på bunden. Hør lige her om lidt, hvad jeg vil sige til dig. Kunne du ikke tænke dig at være min kæreste? Jo, så men det vil jeg da gerne, hvis du bare tager mig med ned på havets bund. Han stoppede hendes ører, han stoppede hendes mund, og så førte han hende til havets bund. Se, der var de nu sammen i 7 år. Nej, 8 år sgu. 7 sønner fik hun sammen med havmanden. Agnete, hun sad ved vuggen og sang, der hørte hun de engelske klokkes klar. Agnete, hun går hen for at tale med havmanden. Må jeg ikke godt komme i kirken? Jo, så men det må du så. Bare du lover at komme igen til børnene små. Men når du kommer op på kirkegården, så må du ikke slå dit lækre dejlige lyse hår ud. Og når du kommer ind på kirkegulvet, så må du ikke med det samme gå hen til din kære mor, der sidder henne i kirkestolen. Og når præsten han nævner den høje, så må du der ikke lide høje. Han stoppede hendes ører, han stoppede hendes mund, og så førte han hele sin engelske grund. Se, da hun kom til kirkegården, så slog hun ud sit farvegule hår. Den gang, da hun så kom ind på kirkegulvet, så gik hun straks op til sin kære mor, der sad og ventede på hende. Og da præsten nævnede den høje her, så bøjede hun så meget dybt. Og så er det moren her. Og de skal lige være opmærksom på, at de har ikke været sammen i 8 år. Ganske enkelt. Hun er bare forsvundet. Og så siger moren her, 16. Hør lige her, Agnete, hvad jeg vil sige dig. Hvor har du været henne i 8 år? For jeg har været nede på havets bund i 8 år. Og 7 sønner har jeg fået sammen med havmanden. Hør nu lige her, Agnete. Min kære, der, hvad fik du for ham? Jamen, din lærer, ikke også? Ja, han gav mig. Det er røde guldbånd. Der findes ikke bedre om dronningens hånd. Han gav mig et par guldspændte sko. Der findes ikke bedre for dronningens, det er næsten klog, men fod. Ikke også? Han gav mig en harpe af guld, at jeg kunne spille på, når jeg var ked af det. Den havmand, han gjorde en vej så bred, helt nede fra stranden og op til kirkegårdens sten. Den havmand, han trådte ind af kirkedøren, så alle de små helgenbilleder, de vendte sig om. Hans hår, det var det reneste guld. Hans øjne, de var så fulde af sorg. Hør du, Agnete, hvad jeg vil sige til dig. Og det skal vi lige lægge mærke til. Han er pissetak. Det er jo totalt virkelig gennemtænkt det her. Havde det været mig, der var kommet op der, så har jeg råbt og skræt, jeg elsker dig, kom der tilbage, jeg elsker dig så meget. Og det giver ikke på, det gør det ikke. Men han gør nøjagtigt lige det rigtige. Ja, nu har han jo en fremtid, så det er jo egentlig bare med 7 børn. Det er jo så, skal jo være søndag, ikke? Med det. Det skal. Hvad gør han så til hende der? Han siger ikke, jeg elsker dig. Men jeg bliver til modindstilling. Jeg synes bare lige midt, når I nu skal skrive det godt. Prøv lige at huske den der. Hør her, Agnete, hvad jeg vil sige til dig. Dine børn, de længes sådan efter dig. Lad længes. Lige så meget de vil. Slet aldrig kommer jeg hertil. Tænk på de store, og tænk på de små. Jeg tænk på de billigste, der i vuggen lå. Ret aldrig tænker jeg på hverken store eller små, og der slet ikke på den bitte, der lå i vuggen. Og der slet ikke på den bitte, der lå. What's new, Pussycat? Hvad er det for noget?